Der er sikkert mange, der går rundt på museet, som undrer sig over, hvorfor der ikke flere kvindelige kunstnere, især i de ældre afdelinger. Og der er forklaringen. Det var svært for kvinderne at få lov at blive uddannet til kunstnere. De kunne ikke bare sidde og tegne efter en nøgen mandlig model. Det ville være upassende. Anna Petersen er en af de kunstnere, som faktisk gjorde sig gældende. Hun fik ikke en stor karriere, men hun kom dog frem. Hun har her malet en pige i Bretagne, der var under sin uddannelsesrejse, da hun tog til Frankrig. Og måske ligger der en pointe i, at pigen er i gang med at ordne potteplanterne. For de kvindelige malere fik netop lov til at male blomster. Det var helt uskyldigt. Og så er det altså ikke den perfekte opstilling, men det arbejdet med det. Så der kommer en særlig kvindelig vinkel ind i billedet. Der er stor forskel på, hvordan en kvinde som Anna Petersen opfatter et motiv, og så hvordan for eksempel hendes jævnaldrende kollega L.A. Ring opfattede sine motiver, da han så på en mand, der arbejdede ude i marken.